Hej, det er Sofia Manning her. Jeg er ved at skrive min næste bog, og det nyder jeg det meste af tiden. Og en af de ting, jeg skriver om, er det her med, at når vi nogle gange ubevidst faktisk befinder os i en offerrolle. Ofte så er det sådan, at det at være offer, det er noget, vi ser som noget, vi ikke er, og som noget, som vi ikke identificerer os med. Og det kan være en fejl, fordi det kan... Vi kan komme til at bedrage os selv lidt, fordi vi siger, nå, men det, jeg er slet ikke sådan noget for type, og så er vi det måske alligevel lidt. Det var jeg i hvert fald, da jeg kom til at sige til mig selv og bilde mig selv ind, at jeg ikke havde poweren til at handle på min drømme, at jeg ikke var et menneske, som havde budskab, andre kunne inspirere sig af, at jeg ikke kunne finde ud af at skrive, at jeg ikke kunne finde ud af at drive en virksomhed. Og selvom det ikke er sådan en klassisk offer, som vi forestiller os ofre, så endte jeg alligevel med at få givet noget uden for mig selv skylden for, at jeg ikke var der, hvor jeg var. Så derfor så er dagens opfordring til dig, den er at holde øje med, hvor du alligevel kommer til at putte dig selv i en rolle, hvor du ikke tager ansvaret. Og her mener jeg ikke som sådan et tungt ansvar på dine skuldre. Jeg mener blot, der hvor du kommer til at give noget andet, nogle andre, din uddannelse, dit selvværd, din selvtillid, din opvækst, skylden for, at du ikke kan det, du drømmer om. For det er simpelthen ikke rigtigt. Det er at tage sin power tilbage, fordi det er noget, der skal tages. Power bliver ikke givet. Vi kan drømme om, at der kommer måske ikke en prins på en hvid hest med sådan nogle andre, og giver os vores power, men det gør der ikke. Fordi power skal tages, og med det mener jeg, den tager du skridt for skridt, museskridt for museskridt, nogle gange 3 skridt frem og 5 tilbage. Men du tager den. Tager den ved at læne dig op af nogen, som inspirerer dig et stykke tid. For derefter står selv stærkt i vinden. Du tager den ved at lære nye ting. Ved at sige ja til nye perspektiver. Ved at invitere nye dybder og sider ind af dig selv i dit liv. Og du kan godt tage den power. Skridt for skridt. Nysgerrighed for nysgerrighed. Kald for kald. Start i dag med en lille ting. Held og lykke.